Jeg er Hellerup nord for København, og jeg sidder her sammen med Jonas. Om en lille time tid skal Jonas altså på blind date. Hvordan har du det lige nu, Jonas? Jamen, jeg er spændt. Jeg har jo ikke prøvet det her før. Jeg har været på date før, men jeg har jo ikke umiddelbart prøvet at være på tv og være fuld på den måde. Og være på blind date, bare for den sags skyld. Det har jeg ikke prøvet før, så jeg er spændt. Der sidder nemlig tre piger inde i København lige nu, og Jonas skal vælge en af dem inden for kort tid. Men før han gør det, de får også lov at chatte sammen om lidt, men før de får lov til det, så synes jeg lige, vi skal lære Jonas lidt at kende. Prøv at se med her. Mit navn er Jonas. Jeg er 24 år, og jeg bor i Hellerup. Jeg er kameramand hos en spilvirksomhed, hvor jeg laver trailer og behind-the-scenes-videoer. Jeg er i allerhøjeste grad en tekniknørd. Jeg elsker at grave mig ned i teknik og i gadgets og i computer og elektronik. Alt, hvad du kan finde på, der har knapper på en eller anden måde. Det er simpelthen noget, der får mig helt op at køre. Når jeg er fri fra arbejde, så arbejder jeg mere. Jeg sidder og holder øje med de nyeste trends inden for teknologi eller computerspil eller hvad det nu er. Det er som regel noget, hvor jeg sidder herhjemme og slapper af, fordi at, når jeg er på arbejde, så er jeg meget på, så har jeg brug for at koble rigtig meget af, når jeg kommer hjem. Jeg går i byen maks en gang om måneden. Det er noget, der hører mere fortiden til, at jeg har festet rigtig, rigtig meget. Jeg kan være meget underlig nogle gange, og det skal man kunne forstå. Og man skal ligesom kunne forstå humoren og kunne fjolle med mig, for det gør jeg rigtig, rigtig meget. Hvis jeg keder mig, eller hvis der er noget, der kører helt vildt godt for mig, så kan jeg måske finde på at sætte mig på hovedet i sofaen, for eksempel. Sådan nogle ting, fordi at, jeg lige har så meget krudt, jeg lige skal have skudt af, og så gør jeg sådan nogle underlige ting. Måske synger jeg, når jeg står og laver mad. Rent udsynsmæssigt, så ville det skræmme mig væk, hvis hun var alt for overvægtig. Der ligger også noget seksuelt i det, altså det, for mig så det er ikke noget, jeg tænder på umiddelbart. Jeg er lidt skruk. Ja, det kunne være fedt at have børn inden for de næste 5-6 år. Jeg har været single i halvandet år, og det synes jeg er sådan set er okay, men jeg kan godt mærke, at jeg savner, i hvert fald om aftenen, når jeg skal i seng, så savner jeg en at ligge og putte med. Det er helt klart der, hvor jeg mærker det allermest. 3, 2. Nu er altså lidt om dig, Jonas, og nu er der sådan set go til, at du kan begynde at skrive til pigerne. Vi har altså tre piger siddende i København, og det er altså nogen, som Jonas aldrig nogensinde har mødt før. Det er nogen, vi har fundet til ham, som er nogenlunde samme alder. Det er brugernavnene Blågrå, Mette Stavs og Think Positive. Og nu er du altså i fuld gang, Jonas. Hvad er det, du gerne vil vide om de her kvinder? Jamen, lige nu så starter jeg bare ud med lige at spørge ind til... Du snakker altså med Blågrå lige nu. Ja, for jeg tænkte, Blågrå, det er kun noget, man siger om sig selv, når man har blågrå øjne, nemlig. Det er man selv, jeg selv har, så det har du går blå øjne. Så det er det, du gerne vil vide? Ja, det er jo bare sådan hurtigt, bare for at få en samtale i gang her. Nu er du over på Think Positive. Hun sidder altså inde på dating.dk og skruer sammen med de her piger, og i løbet af en kvarter 20 minutter skal han altså vælge, hvem han vil på date med. I derhjemme, I kan undervejs kommentere, I kan også stemme på, hvem der er jeres favorit. Og på et tidspunkt får I derhjemme også lov til at se, hvordan de her piger ser ud. Det får Jonas ikke lov til, men altså efter I har set pigerne, kan I altså stemme på, hvem I synes, han skal vælge. Og nu spørger du Think Positive, hun er et meget udendørs menneske. Hvorfor spørger du om det? Jamen, det er fordi, jeg kan se på hendes billede her, at der er noget natur og sådan noget. Det synes jeg, der ser rigtig, rigtig spændende ud. Ja, vi kan lige prøve at få Think Positives profilbillede op. De har nemlig alle sammen ændret profilbilledet til noget, der ikke er deres ansigt, som er et billede af noget, der betyder noget for dem. De må helt selv vælge. Det skal bare være noget, der siger noget om dem, og som har er stor betydning for dem. Så det er altså deres profilbillede. Det er ikke noget, der må afsløre, hvordan de ser ud. Det skal bare være noget, der ikke er deres ansigt, men som er vigtigt for dem. Og det er altså det, Jonas lige nu er ved at finde ud af, om det er, hvad grunden er til det. Og der er altså fuld gang i skriveriet her, Jonas. Det er godt nok også meget, du skal holde styr på. Det er Nette Stavs, du skriver. Ja, jeg har lige spurgt hende om det er hende, der holder kameraet på hendes profilbillede, nemlig. Ja. For det er jo meget interessant, fordi jeg er jo selv sådan uddannet, eller semi-uddannet inden for film og tv, nemlig. Det er så, du selv kameramand. Ja, jeg er nemlig selv kameramand. Lad os lige prøve at se Nettes profilbillede lige nu. Det er altså noget, hvor der er kamera på. Jonas er selvfølgelig interesseret i at vide, om det er hende, der holder det, eller hende, der er foran. Og hun skriver tilbage nu. Hun skriver, hun er pædagog.
hvor det er en, der, hvad står det? Det er mig, der står til venstre på billedet, har været med i Sporløs for at finde min biologiske familie. Okay. Så du er altså ikke hende, der holder kameraet? Så det er i... Jeg synes, Nete får rigtig meget opmærksomhed lige nu. Du glemmer helt de andre. Det er en god samtale kørende her. Hvad skriver Think Positive? Lad os lige se Think Positives profilbillede. Det er altså en, der har noget med naturen. Hun skriver, jeg godt lide at være ude, sidde ved vandet og nyde at være i nuet, men jeg elsker også en filmaften på sofaen. Hvordan skal man skrive? Har du, altså hælder du til noget lige nu? Ja, nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, vi skal give jer derhjemme lov til at se billeder af de tre piger. Så jeg synes, vi skal starte lige. Nu skruer du sammen med Blågrå. Lad os lige få seerne få lov til at se et billede af, hvordan Blågrå ser ud. Blågrå, hun har altså et profilbillede, som er en bog. Det er noget, der betyder meget for hende. Hun elsker at læse. Og seerne får lige nu når at se et billede af Blågrå. Har vi billedet på? Det tror vi har. Jo. Oh. Og hun er vild med at læse. Hun siger, det ligesom andre har en masse film, så elsker hun at leve sig ind i en bog. Hun har blågrå øjne. Har hun fortalt. Jonas, det er en ret vild med, for det har han også selv. Ja, det er super fedt. Ja. Så synes jeg, at vi skal prøve at se et billede af Think Positive. Et billede af hendes ansigt. Og det er altså Think Positive, som er vild med naturen. Hun elsker at cykle ud i naturen. Hun er ret spontan, har hun sagt. Og hun elsker at cykle ud og sidde og se på vandet og... bare nyde naturen, og det er også derfor, hun har et profilbillede, hvor der er en cykel, og det er altså hendes ansigt, ser jeg lige har fået lov at se. Så lad os prøve at se et billede af Nete. Nete, det er hende, der har et profilbillede lige nu inde på Lægen.dk, hvor hun mødes med sin biologiske familie. Hun er adopteret, og så hun mødes med sin biologiske familie for nogle år siden. Så det er altså de tre piger, Jonas lige nu skruer sammen. Han har som sagt aldrig nogensinde fået lov at se det, han aner ikke, hvem det er. Og lige nu, der er altså totalt gang i skriveriet, og det var ikke længe før, vi kan få seriens dom, men det er altså ikke serien, der bestemmer, det er Jonas, der er sidst ende bestemmer, og derfor er det meget rart at vide, hvad I derhjemme synes. Og så bliver de altså kørt ind til en café i København, hvor de så skal møde hinanden for første gang. Og det er altså de her tre piger, som er nogenlunde samme alder som Jonas, som er 24 år. Jonas, er du ved at være sådan lidt stresset? Jeg synes, det går hurtigere og hurtigere. Ja, så bliver jeg tit, mand. Ja, men det er jo mange bolde at jonglere rundt med. Ikke? Ja, meget altså, eftertragtet. Ja, det er dejligt. Nu har seerne for lidt tid fået lov at se billederne. Jeg synes, vi skal prøve at se, hvordan afstemningen er nu. Før var det Think Positive, der vandt, eller der førte afstemningen. Og lad os se, hvordan det står til nu. Det er fortsat Think Positive, som seerne synes. Jonas, nu må du godt skrive til den pige, du vil ud med. Vi er på Islands Brygge nu. Vi er i nærheden af den café, hvor Jonas' date sidder. Jonas. Begynder det at... Ja, det må jeg nok sige, mand. Hold da op. Vi kører fra Hellerup. Ja. Jonas har valgt den pige, han vil date med. Han har skruet sammen med tre piger, og han skulle altså vælge den. Han fornemmede den bedste kemi med ved at skrue sammen med dem, og nu er vi altså på vej derhen. Det var Think Positive, det var Nete Stout, så det var Blågrå, som han kunne vælge mellem. Og vi ved ikke, hvem han har valgt. Han skrev til den pige, han ville vælge, og hun sidder altså klar nu. Og jeg er helt nervøs. Ja, det er jeg godt nok også. Jamen, det er da... Det er virkelig... Det er sgu spændende. Jonas' taktik er at kramme, når de ses. Så det er altså spændende. Krammer meget ind i daten. I bogstaveligste forstand. Ja. Det er altså en pige, som Jonas aldrig nogensinde har mødt eller set før. Ja. Og... seeren har fået lov at se billeder af de her tre piger og kunne stemme på deres favorit. Ja. Men det er altså Jonas' helt eget valg, og man har valgt det seerne, det finder vi ud af på et senere tidspunkt. Lige nu er vi på Islands Brygge. Vi er der lige om lidt. Ja. Og når vi nærmer os, og det gør vi lige om lidt, så får Jonas det her på. Og så fører vi ham ind på caféen, hvor hun sidder. Og så skal vi altså, så starter daten. Hvor lang tid varer sådan en date naturligt for dig? Jeg tænker en time. Halvanden. En time? Ja, en time eller anden. Og så siger man farvel, eller fortsætter man? Jeg tror, at efter en time har man godt indtryk af, hvordan daten ville foregå, hvis man fortsatte. Mm. Og så er det jo så mere eller mindre... der er jo så nogle gange spørger man, vil du videre et andet sted hen? Eller det var... Altså, jeg synes, det er okay at cut daten inden for... altså, bare på en eller anden måde, synes jeg, man skal lige have haft en time. Mm. På en eller anden måde. Jeg synes, der er sådan en god... Hvad kan man sige...
kutume omkring det, på en eller anden måde. Så man lige kan komme hjem og tænke over, hvad er det for nogle indtryk, man har fået. Men jeg synes, man skal give alle en chance. Så jeg synes i hvert fald helt klart, at en time, det kan man godt. Mm. Nu har man jo ligesom sat aften af til det alligevel, så kan man jo lige så godt sidde og have en god aften. Ja. Alligevel. Ja. Altså, hvis man får det, så får det. Der er i hvert fald ingen vej tilbage, fordi vi er på vej derhen. Og nu får du det her på, Jonas. Ja. Så jeg selen af og giver dig bind for øjnene. Ja. Så er det i hvert fald om noget en blind date, vi er på vej ud i. Ja. Sådan der. Kan du se noget nu? Nej. Det må du heller ikke kunne. Det må jeg ikke kunne. Sådan der. Binder lige fast her. Bum. Kan du se noget? Er det for stramt? Nu er den stram. Så jeg henter dig lige over på den anden side. Super. Jeg ved godt, du står der med bind for øjnene. Hvordan har du det lige nu? Jeg er så spændt lige nu. Det er bare den sjoveste situation i dag, det her. Ej, det er en smule aften. Det kan jeg godt forstå. Ved du hvad, vi... nu går vi ind mod caféen. Ja. Og der sidder Jonas Date. Han kunne vælge mellem tre piger. Han har altså valgt en af dem. Hun sidder klar herinde. Og nu gør vi det, at vi tager bindet af Jonas. Og så får du for første gang lov til at møde din blind date. Hej.